kører. Den 20-årige Miranda havde taget en civil uddannelse som elektronikmekaniker og ville egentlig godt prøve noget nyt. Og det blev så hæren, men... Så nyt blev det heller ikke. Da forsvaret fandt ud af, at jeg havde en uddannelse som elektronikmekaniker, der blev jeg meget hurtigt proppet ind på et værksted. Var det noget, du var tilfreds med på det tidspunkt? Ikke lige til at starte med, da jeg sad en stor del af min værnepligt derinde. Nu der er jeg glad for at være her. Efterhånden der blev arbejdet mere afvekslende. Man får selv mere indflydelse på, hvad man laver og hvornår. Man har generelt mere frihed som faglig, end man har ude i kompagnierne. Miranda har været udsendt i internationale operationer flere gange som specialist. Det er hendes job at sikre, at signalforbindelser, radioer og andre elektroniske apparater fungerer optimalt som et vigtigt led i kammeraternes sikkerhed. Jeg er selvfølgelig opmærksom på at afprøve radioerne. Kontrollerer, at de fungerer optimalt, så vidt muligt også vejlede brugerne i, hvordan de får mest muligt ud af radioernes sendeeffekt, udnytter dem bedst, hvordan de bruger dem uden at ødelægge dem, vedligeholder dem. Miranda har en kontrakt til det fyldte 35. år og har endnu ikke bestemt sig for, om fremtiden skal være civil eller i uniform. Men hun vil ikke tænke sig på at anbefale uddannelsen til andre piger og drenge med teknisk interesse. Det er en uddannelse, der er god på lang sigt. Så samfundet bliver mere og mere teknisk præget. Der er sædvanligvis forholdsvis stor frihed i arbejdet. Lønnen er sådan, måske, om ikke ligefrem god, så er i hvert fald rimelig. Miranda har prøvet at være e-mekaniker både som civil og soldat. Og selvom hæren er speciel, så kan det godt være en fordel. Hæren er speciel, måske netop derfor kan den på nogle områder være et godt springbræt. Man er vant til at arbejde under sådan meget forskellige arbejdsvilkår. Og det har du det godt med? Ja.